julemand, jo. Ja, den her er kun en af. Så jeg mangler mange af dem. Tænk jeg. Nå. Hey, Daniels julemand, får I her i dag. Der skal det handle om noget, der hedder Firewire. Firewire. Det er lidt ligesom USB. Det var det, man brugte til at oplade og synkronisere til sin iPod i starten. På de første to generationer af iPod, der kunne du kun bruge Firewire. På tredje generation, der kom så USB også, så du også kunne bruge USB til både at oplade og synkronisere sange fra iTunes. Det kunne du så på tredje og fjerde generation. På femte og sjette generation, der kunne du så kun bruge Firewire til at oplade. Der var ikke noget med synkronisering der. På iPod Mini'en har du kun begge dele, både synkronisere og oplade, på de to generationer, der kom af Mini'en. På Nano'en, der har du kunnet bruge Firewire på første til tredje generation, med kun til opladning. På Shuffle har du selvfølgelig ikke kunne bruge den. Og på iPod Touch, der har du kun kunnet bruge Firewire til at oplade på den allerførste generation. Så man har brugt Firewire fra 2001, da den kom, til omkring 2007. De generationer af iPods, der kom i 7, det var det sidste, der kunne bruge Firewire, og det var så kun til at oplade. Men det var det. Det var før USB, man, eller Apple i hvert fald begyndte at bruge USB så meget. Man brugte Firewire. Og så valgte Apple ligesom, at vi kan godt bruge Firewire bare til at oplade, for der var sikkert mange, der havde sådan nogle kabler liggende derhjemme og sådan. Det kunne man alligevel bruge og sådan noget, ikke? Men så valgte, nej, nu er det kun USB. Og det er jo en ting, som Apple har gjort tit. Så dropper du Firewire og bruger USB. Du dropper at putte diskdrev i Mac'ene. Du dropper headphone på iPhone 7, men beholder den på en ny MacBook Pro. Du dropper alle andre stik end USB-C / Thunderbolt 3 på den nye MacBook Pro. Det er Apple. Der er lige en gang imellem, så skal de lige gøre noget, som alle folk hader, men så efter noget tid, så der er ikke nogen, der bruger Firewire mere. Det var Firewire. Firewire. Det lyder USB, det lyder også bare bedre end Firewire. Firewire. Wee! Et eller andet. Men USB. Firewire. Firewire, det bruger man ikke. Det brugte man. Sådan er det. Sådan der. Det er det. 17. december. Jeg har været ude og købe kage. Fordi jeg gad ikke stå og lave dem selv. En vaniljekrans fra Karen Wolf. Det er ikke sponsoreret. Karen, ring. Pisse, så nu skal jeg kage. Og så ses vi i morgen. Ting anderledes.